August er 10 år og kommer fra Helsingør. Han er rigtig god til at stå på skateboard. Hvad ved du om rollespil? Ikke særlig meget. Så skal du arbejde sammen med en anden dreng. Ja. Hvordan har du det med det? Jeg er glad for den dreng. Er du god til at samarbejde? Det ved jeg ikke. Ja. Er du nervøs? Nej. Nej, ikke rigtigt. Lidt. Men ikke meget. Hej. Hej, jeg hedder Mathias. Jeg hedder August. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Amager. Okay. Jeg kommer fra Rigshospitalet. Eller det er der, jeg blev født, men jeg bor i Helsingør. Glæder du dig til, vi skal i gang med rollespil? Ja. Rigtig meget. Er du god til at kæmpe? Ja. Det er. Jeg er ikke lige en mester til det. Men lidt god er der. Er du sådan en, der vil bestemme? Nej. Godt. Mathias og August skal nu møde deres spilmester. Martin er spilmester. Han har spillet rollespil i over 15 år og deltaget i mere end 100 spil.